Hej, her er Tobias fra Danmark. Vi er herude i Nusa med Mystic Mountain Tours. Vi har kørt op igennem bjergene, og vi er ude og smage på vin og ost. Det første sted, vi var ude og smage på vin, var et meget hyggeligt sted, hvor de producerede deres egen vin. Også vi smagte to slags hvidvin og to slags rødvin. Og det sidste, en dessertvin. Det hele var utroligt smagsfuldt, og hende, der fortalte os om det, var rigtig, rigtig dygtig til at fortælle, hvad for nogle forskellige aromaer og sådan ting er i det. Bagefter så er vi ude og smage på en ostefabrik, hvor der var masser af cheddarost og forskellige andre slags oste. Der var for eksempel var der wasabiost, som jeg aldrig nogensinde smagt før. En speciel smagsoplevelse, klart noget for alle og alle alder. Så kørte vi lidt videre. Vi er herude ved en chokoladefabrik, hvor de laver utrolig meget chokolade. Det er chokolade heaven, hvis man kan sige det sådan. Vi kommer ind, og så får vi en stor skål med 6 forskellige chokolader. Der er en masse smagsforskelle, udover det med normalt smager som mørk og lys chokolade. Der var noget med appelsin og noget med mango og alt muligt forskelligt. Når du kommer ind i butikken, er der utrolig mange forskellige slags chokolader. Man kan jo ikke lade være med at købe noget, når man først kommer ind. Ved siden af er der så en urfabrik, hvor alt er håndlavet. Også utrolig smuk oplevelse, at man kan gå ind og købe det, hvis man har lyst til det. Alt i alt en rigtig god tur, og Skye Linde er også en rigtig sød dame, så klart nu vil jeg gerne befale.